Fonologik 2 arbejder videre med de lærte bogstavlyde og præsenterer de hyppigst betingede udtaler. Hæftet er opbygget på samme måde som fonologik 1. Altså har vi i afsnit 1 de indledende fonologiske opmærksomhedsøvelser. Dernæst arbejder afsnit 2 med dobbeltkonsonant og konsonanternes betingede udtaler, og afsnit 3 arbejder med vokaltrapperne og dermed vokalernes betingede udtaler. Afsnit 1-3 arbejder således systematisk med de bogstavlyde, som kursisten kan møde fra afsnit 4 og frem efter. Når kursisten arbejder med tælleøvelserne i hæfte 2, er det særligt vigtigt, at han har en samlet oversigt over vokalernes stikord foran sig, og at han ligeledes har en oversigt over konsonanternes betingede udtaler foran sig. Vokalernes stikord kan passende skrives på en rød A4-side, og konsonanternes betingede udtaler skrives på en blå A4-side. Jeg vil give 2 eksempler på tælleord fra fonologik 2. Lad os starte med ordet stikke. Kursisten kan igen eventuelt prøve at læse ordet først. Dernæst indføres bogstaverne i kasserne. Prikker vokalerne. Deler imellem mine 2 k'er. Og så skriver jeg et 4-tal over e'et og et 3-tal over i'et. Jævnfør mine stikord til vokalerne. Skal jeg også være opmærksom på, at der er en blå kasse over t'et her. Den lille blå kasse markerer, at der her taler om t's betingede udtale. Altså her lyder t som et d. Så derfor skriver jeg et 2-tal over t'et. Læg også mærke til de 2 små blå kasser over k'erne. Her er der altså også tale om en betinget udtale af konsonanten k. Altså her lyder k som et g. Ordet kan nu tælles. Stik. G. Det bliver så til stikke. Ordet kan skrives på facestregen. For at vi kan bevare reglerne for stavelsesdeling, tælles ordet med 2 g-lyde, men i den endelige læsning af ordet udtaler jeg kun én g-lyd. Jeg vil også give et andet eksempel. Lad os tage ordet silkekjole. Jeg skriver bogstaverne ind i kasserne. Jeg prikker vokalerne. Jeg deler ordet i stavelser. Og her mellem E og K er der en stavelsesdeling i forvejen, og det er simpelthen fordi, at ordet ikke følger basisreglerne for stavelsesdeling, og her har vi simpelthen at gøre med 2 rodmorfemer. Jeg laver en stavelsesdeling her, så skriver jeg tal over vokalerne. Jeg skriver et 3-tal over i'et, jeg skriver et 4-tal over e'et her, og et 1-tal over o'et, og så et 4-tal over e'et. Skal jeg igen være opmærksom på konsonanternes betingede udtaler. Her lyder k igen som et g. Jeg skriver et 2-tal over k'et, og det var sådan set det. Ordet kan nu tælles. Det ser således ud. Sil, g. Det bliver så til sil, g. Kjo, sil, g, kjo, l. Det bliver så til sil, g, kjole, og ordet skrives på facestregen. Og nu giver et eksempel med æ-ord. Tag ordet ense. Først forsøger kursisten at læse ordet, og herefter indføres bogstaverne i kassen. Jeg prikker mine vokaler og stavelsesdeler. Jeg nummererer mit æ med et 2-tal, fordi den udtales hurtigt, og min svalglyd får et 4-tal jævnfør stikordene. Hvis kursisten har svært ved at høre forskel på den lange og korte standardudtale, er det helt okay, at han nummererer æ'et her med et 1-tal. Herefter kan ordet tælles. Det lyder som følger. Æ, n, n, s, s, og det bliver til n, s. Og jeg kan nu skrive ordet her på min facestreg. Jeg vil også give et eksempel på ordet klæber. Igen fører jeg mine bogstaver ind i kasserne. Jeg stavelsesdeler her. Og så nummererer jeg mit æ med et 1-tal, fordi vi har fat i den lange udtale. Og så har jeg her et 5-tal jævnfør stikordet på bøjningsmorfemet her. Vi kan nu tælle ordet. Det vil lyde som følger. Klæ, bo, og det bliver til klæ, bo, og jeg kan nu skrive ordet her på facitstregen.